Danmarks statsminister Lars Løkke Rasmussen blev fundet livsløs i Føtex til eftermiddag foran pølseafdelingen. Årsagen til dødsfaldet er stadig ikke klargjort, men undersøgelserne er i gang, og der vil snart muligt blive foretaget en obduktion. Darius! Okay, yes. Mine bykser. Darius! Har I hørt det? Nej, hvad? Lars er sgu ikke mere lykke i livet. Hvad mener du? Han er død. Seriøst? 100%, jeg har lige set det på Breaking News. Vil det så sige, at Næsborg med den Christian Jensens tandsplads er der værre end Lars? Det ser eddermame sort ud for det danske demokrati. Gutter, skør idé. Hvad hvis vi to styrer ind? Vi vil jo redde Danmark for at gå helt af helvede til. Det lyder faktisk ikke helt dårligt. Lad os lige gøre det. Men gutter, vi beholder demokratiet, ikke? Ach, jeg ved ikke. Det lyder sgu ikke helt. Vil det ikke være federe, hvis det var os, der bestemte? Nej, prøv nu at høre her. Demokratiet har alle de bedste principper. Der er livet for loven. Alle har noget at sige, og alle bliver hørt. Det er det der problemet. Alle bliver hørt. Den danske befolkning har ingen idé om, hvad der er bedst på landet. Præcis, de har valgt Lars Løkke. Se, hvordan det er gået. Man siger, at de bedste råd kommer fra de bedste mænd. Og det er jo os. Ja, altså, jeg vil jo godt, at vi er de bedste mænd. Men vi skal også lige huske på, at det afhænger af de mange. Hvad med, vi får direkte demokrati? Vil det ikke være fair? Okay, Otanis. Hvis vi går ud fra din idé, hvordan vil fremtiden så se ud? Det vil være et styre af lighed og åbne diskussioner, hvor folk kan tage et ansvar for vores sublime samfund. Sådan som jeg ser det, så vil den bedste mand alligevel til sidst få styret i Danmark. Den danske befolkning har ikke nok viden til at have indflydelse eller bestemme. Præcis. De vil bare godt tage sammen om deres fælles mål, og der vil bare komme en korruption i landet jo. Ja, jeg kan faktisk også se jeres pointe der. Det er måske ikke helt holdbart i længden. Men hvad har I så tænkt jer, at vi kan gøre? Ja, fanden gør vi egentlig. Hvad nu, hvis vi samler gutterne og laver et hold? Lidt ligesom i antikken. Det der oligarki, eller hvad det nu hedder. Tre piger, jeg er tomme fingre og kriger. Det er sgu ikke godt. Det er jo. Få albuen ned. Albuen ned bordet. Helt ja. På ven. Hvad sker der? Klager på klager på klager. Folk er utilfredse. Systemet, det fungerer simpelthen ikke. Hvad klager de over? Vi er jo de bedste. Til den her. Læs den højt. I siger så meget, men I gennemfører ikke noget. Præcis. Du ved, vi er alt for mange i det her udvalg. Vi har så mange meninger, men vi kan ikke få det gennemført, fordi vi ikke bliver enige. Prøv at se, hvis det kun er én, der er bestemt. Det er ligesom det kongen. Det ville ikke være noget problem. Det havde vi ikke lige tænkt over. Det lyder egentlig som en meget god idé. Synes du ikke? Jo. Okay, jeg trækker mig for at være konge, fordi jeg kan hverken lige bestemme eller blive bestemt over. Men jeg gør det på én betingelse. At hverken jeg eller mine efterkommere skal adlyde den af jer, der bliver konge. Men hvordan afgør vi så, hvem der bliver konge? Jeg har en idé. Se. Vi har et kortspil her. Så vi kan bare se den. Den, der får den første konge i bunken. Han bliver konge. Okay, fair nok. Så skal vi være dommer. Okay. Træk mega byksos. Træk Darius. Lad mig se. I dag er det 4 måneder siden, vores tidligere statsminister Lars Løkke Rasmussen afgik ved døden af stadig ukendte årsager. Men nu til en glædelig nyhed. I dag er dagen, hvor vores nye enevældige konge, kong Darius, indtræder som konge.